Ja, ja, vi kører. Hvad så? Velkommen tilbage i Podcast. Det er os, dine venner, Lars Krimi og mig, Pokémon Alex. Jeg bliver faktisk kaldt for Fairy Boy af nogle af mine Pokémon YouTube venner. Er det hårdt at gøre det? Nej, det er eventyr mand, men så eventyr kunne godt være både adventure, men det kunne også godt være fairytale. Åh oh, ja, det kunne godt være Disney-versionen. Så samtidig Disney bliver jeg kaldt for Fairy Boy. Hvad så folk? godt at se alle sammen. Vi, har, vi er ægte ek live. Vi har eksempelvis... Dennis og Lukas og Christian og Bob Vigo Glitter. og Bob Glitter, der skriver fingeren er ikke på aftrækkeren, sådan ansvarlig våbenmejer. Det må være i forbindelse med den thumbnail der ligger oppe på, Nå. på videoen her, ja. øh, som, øh, som jo øh, er øh, er en øh, en thumbnail der henviser lidt til noget af det her våbenhaløjse i Ukraine, fordi det skal vi ind over i dag. Også lidt der, og måske også noget skoleskyderi. Der, der er Ej. lidt våben i den her podcast. Og penge, der bliver kastet til højre og til venstre i den her podcast. Der bliver kastet penge til, til i våben til Ukraine. Der bliver kastet penge til gode steder at bo, hvis man er inden for staten, der bliver kastet penge i alle mulige ting. Vi har virkelig et, vi, vi gik lige tingene igennem, og, som vi jo gør. Vi er meget professionelle, altid i rigtig god tid. <tryk> ja. og, og, det er der og, en ting, vi er, ja. Det er en ting, vi er, og, og vi, har et, vi har et rigtig godt program. Inden vi har det program, så vil jeg bare lige give et skud ud til ytringsblik.com. Jeg har lavet mig fortælle, Lars, at man inde på ytringsblik.com faktisk kan købe rimelig nice merchandise. Kan man det? Eksempelvis t-shirts og, og kasketter. Måske endda et, et krus, i sort-hvid med, med billeder og, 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 og alt muligt. Så, så hvis man sidder og er nysgerrig og tænker, nej, jeg har godt tænkt mig at støtte podcasten, så kan man jo gå og, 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 proklamere sine politiske budskaber via sit tøj. Og sin kop. Og sin kop. Og hvis man ikke er interesseret i at blive lukket af politiet, så er der et link til strongvpn.com nede i beskrivelsen og øh, så, så kan man få en VPN. Vi har VPN. Du burde Vi kører en, VPN. en uh, VPN ja, og alle burde køre en VPN, sådan at deres udbyder ikke kan sidde og følge med i, hvad de laver, og dermed ikke at politiet, myndighederne Precis. så nemt kan følge med i, hvad man laver. Vores ø, afsnit de, øh, i går, det var ikke så langt, men det var, jeg synes det er, det var, det var lige til pointen. Mængde. altså mm. det var klart og forståeligt. Uh, det var ikke og ikke noget tvivl. Og, ja, jeg synes faktisk, jeg synes det er lidt sjovt at folk kan være så meget i tvivl, øh, specielt hvis de ikke kan lide EU i forvejen. Jeg kan ikke forstå, at der er nogen som helst mennesker, der ikke kan lide EU, der er i tvivl om, hvad det skal stemme med det her forbehold. Fordi... Der er nogen, der har drillet mig lidt med at sige, at Lars, du er blevet demokrat på dine gamle dage, og bla bla bla, og normalt så er det der valg jo ikke noget, du går så meget op i, og du, ja, du afskyer nærmest sådan nogle valg. Men jeg synes, det er lidt anderledes, når man har mulighed for at stemme ja og nej til noget. Altså det her, det er jo ikke, at man peger på en eller anden person og siger, nu skal du stjæle mit penge og andres penge, sandsynligvis. De næste fire år, det her er et ja nej spørgsmål i forhold til, om man skal give de tåbelige, øh, uansvarlige og, øh, og ikke særlig øh, begavede og, og gode EU-byggekrater adgang til en masse bevæbnede mænd. De kan sende ud i verden til at, øh, at holde styr på gamle franske kolonier og sådan noget. Altså, jeg ved ikke lige, hvordan de har fået solgt den her idé om, at sådan et, et, et postkolonialt eventyr, det er noget, der er en, en fed dagsorden, altså at danske soldater eller øh, europæiske soldater skal ned og holde styr på. Landet i syd, ikke Sydafrika, men syd for Sahara. Jeg kan ikke helt se, hvordan det er Europas, og specielt ikke europæernes skatteyders opgave at gøre den slags. Jeg ville stemme nej, hvis jeg havde adgang til en stemmeseddel, men det har jeg ikke, fordi jeg ikke bor i Danmark. Den klassiske, man kunne sige, er jo også, hvor mange forsikringer skal du have på din bil? skal der både have en, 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 en NATO-forsikring og en Europa-forsikring, eller er den ene forsikring nok? I, ja, og, og det er jo ligesom, øh, at det er jo ikke engang en så god analogi, fordi man kan sige, at de opgaver og de ting, som EU kommer til at beskæftige sig med, altså i sådan en militær sammenhæng, kan jo godt være i direkte modstrid med det. Mm. Altså det kan tage ressourcer væk fra det egentlige forsvarssamarbejde. Som, som det jo faktisk allerede gør, fordi at de penge, som ryger i EU ryger formodentlig i NATO og de ressourcer. De, ja, ja altså, vi, er enige, vi er enige. Så med, øh, det, det er sådan er lidt at have en, en forsikring, der så øh, gør, at den anden forsikringspolis, den, den kan man så ikke betale så meget til, fordi nu har man jo givet sine penge ud til den her skodforsikring, der, øh, der handler om noget helt andet end at forsvare øh, nationalstaternes grænser. Så, så jeg synes, det er en virkelig, virkelig dårlig idé, at byråkrater med EU skal hen her. Jeg havde engang to forsikringer ved en fejl på min computer. Jeg havde en et eller andet forsikring, menneskeforsikring, og så havde jeg en forsikring, jeg havde købt der min computer og ved du, hvad problemet var? Nej. De pegede jo fingre i anden og så siger, ja, men det er dem, der tager den så. det er dem, der tager Nej, nej, vi har, men vi havde, men det er dem. Og hvor har du skrevet det op først? Og hvem har mest? Og hvilken en, det dækker rigtig, og... og, der var ikke nogen anden, der... Ja, det var der til sidst, tror jeg. Det, det havde igennem elgiganten den med at den. Men det var virkelig sådan en... Hold kæft, hvor der blev peget fingre. Nej det, nej, det er din, nej, det er din, nej, det er din. Og jeg hvordan, rundt hvordan fandt i... de ud af, at du var dobbeltforsikret? Altså, hvad af de der forsikringsudbydere, hvordan fandt de ud af noget om den anden? Jeg tror, jeg skulle svare på et eller andet, hvor jeg svarede Forkert. For ærligt. <laughs> ja. så, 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 lærer man den lektion. faktisk også, en gang var jeg i, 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 Kina, fik stjålet min mobiltelefon, iPhone 3G, god gammel iPhone 3G, som jo der er blevet penge værd, hvis den er forsejlet. Hold kæft, det er mange penge værd nu. Nu er det sådan en museumsgenstand. Nu er det collectible. Og der så ringer jeg til tryk, som jeg havde sådan en trykforsikring, og så siger de, kan du bevise, at den er blevet stjålet? Siger, altså, jeg kan, jo, jeg kan jo bevise, at jeg ikke har den, og jeg sad i en du du kan taxa, ikke, du kan jo, du kan jo ikke. Og, det er jo omvendt bevisbyrde, det kan man jo ikke rigtigt. Og så, øh, og så siger hun, ja, men øh, så havde du anmeldt det til politiet. Nej, nej, ikke, fordi jeg var på vej i lufthavnen, jeg skulle nå et fly, og hvis jeg skulle nå at vente på politiet i Beijing, for, <laughs> så, så kom jeg jo ingen vejen. Nå, jamen, øh, så har jeg jo ikke noget bevis for, at jeg har fået den stjålet. Det kunne være, at jeg bare havde beholdt den. Og så siger jeg, sig mig lige en gang. Altså, hva, hva, hvordan ville det være? Og så spørger jeg, hvordan ville det være rigtigt? At, altså, hvornår ville jeg nogensinde få dækket den så? Vil det være, hvis jeg havde uh, tabt den? Hvis jeg havde tabt den, og den var gået i tusind stykker, ville det så have været okay? Og så siger hun, så so du er sådan en... Æ, så siger hun, jeg noterer det her, at du er en person, som godt kunne finde på at, uh, at, at, lyve om det, eller sådan et eller andet den stil, hvor jeg bare jeg var, jeg pisse hisse, fordi det var en meget dyr mobiltelefon dengang. Æ, Fik du så ikke noget for det? Nej, ikke en krone. Hold kæft, jeg har haft mange forsikringer, uden at få en krone for noget som helst. Okay. På Pokémon-kort-teori, ikke en krone. Øh, mo mobiltelefoner, der bliver væk, computer, der går i stykker. Jeg har haft rimelig mange computer igennem tiden, og de går fandme alle sammen i stykker. Jeg synes også, at man øh, nu bare for at køre ud af sådan en tangent, der ikke har noget at gøre er med, med dagens nyheder, og at gøre, at der er mange, der forsikrer sig imod ting, man egentlig ikke burde forsikre sig imod. Altså det, man burde forsikre sig mod det er den store katastrofe. Det er, mm. at du får kraft. Du bliver smadret i trafikuheld, og du skal... Eller smadrer andre, synes jeg Eller, eller, smadre, eller smadre andre, det er også fint. Men det er store ting, altså der var jo den her... Øh, Øh, og det tror jeg måske stadigvæk, der er, når man køber en eller anden elektronisk genstand. Øh, eller engang gang, dengang man købte CD'er, der kunne man få sådan en risseforsikring. <laughs> <Ja. laughs> nu har du lige købt den nye Bruce Springsteen-album. Ja. Tror du ikke lige, du skal have den her forsikringspolise på K din... Kunne købe en tandpasta med, som man kunne smøre ud på for ja. at og, og det. Ja, er, og det er en meget, meget dum måde at købe forsikringer på. Forsikringer skal være til de store ting. Det skal ikke være til, at du, du taber din telefon, eller du... Et eller andet, altså det, det kan meget hurtigt blive meget dyrt og besværligt at forsikre sig mod alting. Jeg har købt en ny mobiltelefon, jeg har sparet op til den i lang tid. Du ved, at jeg havde en lortet mobiltelefon ja. før. Ja, nogen ved jeg, at du havde en ja. telefon? Men ja. den, jeg har købt nu, den jeg er jeg ret glad for. Det er en iPhone, den nyeste, men den mindste. Jeg kan ikke huske, hvad nummer vi er på. Ja. Og, og så, så køber jeg den og, og står oppe i butikken, og så siger jeg, han, mand, kunne du tænke dig at få en forsikring på? Jeg tror, det var... Igennem elgiganten også måske Og så siger jeg nej, det tror jeg egentlig ikke Og så siger jeg men den her Den dækker faktisk også vandskade Eller hvis du taber den Eller hvis det er sådan Og, sådan. og så siger jeg Hvad koster det 139 tror jeg Og så tænker jeg 139 om. kroner For Om måneden Om måneden Og så tænker jeg Det kan simpelthen ikke være Det kan ikke være rigtigt Så kan Jeg, jo, jeg kan jo lige så godt købe En ny mobiltelefon For så lader jeg så sige Den går i stykker om to år Jamen, to det, år, de de penge kunne jeg da bare gå ud og købe Den nyeste mobiltelefon om to år så. Jeg var helt sindssygt ja. Jeg tænkte ja. det kan simpelthen ikke passe det her Men han var dybt seriøs. Der er nogle noget. mennesker der ikke tænker sig om Fordi at hvis man forsikrer sig mod små ting Så løber det op Og så tit sker, jo ikke, sker det jo ikke At man taber sin telefon eller whatever. Men altså, jeg synes øh, så, at der der jeg noget jeg med Danmark giver god mening I forhold til sådan noget med Nu har jeg haft en farmor der har været øh, Igennem en masse sygdom og sådan noget Hun var ikke med i Danmark Og fuck det blev nogle dyre piller så jeg tror også, vi er nødt til at acceptere, at vi bor i et samfund, hvor at hvis ikke du er med i Danmark fra start af, så kan du ikke blive medlem af Danmark, når du er gammel, og få rabat på dine piller. Og man kan ikke købe en, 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 en forsikring mod, at huset brænder, når huset, Nå, står huset i brænder. Nej, lige præcis. Så, så det er sådan en forsikring, hvor jeg tænker, at det er dumt ikke kan have det. Men en, en mobiltelefonsforsikring til et godt stykke over 100 kroner hver måned. Hold kæft, det er et budget, mand. Det er helt sindssygt. Øh, nå, men hvad så folkens, Godt at se jer alle sammen. Og til den person, der har sendt 49 kroner, det er sgu da fucking hjælpe B. Send 50 kroner og skriver velkommen til Ytringsbæk Podcast. Du er nu ikke nummer 4 i køen. <laughs> Jamen, øh, og nu er du nummer 313 i køen. Vi har et øh, program i dag, og øh, hvis ikke man allerede har fanget den, så er det altså i morgen, at der bliver stemt om forsvarsforbehold. Herfra lyder der et klart nej. Tak til mere EU, og nej tak til at sende soldater til. Afrika, og nej tak til øhm, at fordele magten ud andre steder end hvad der er lokalt her i Danmark. Og det har jo faktisk Længlængen. været meget sjovt at følge med. Sjovt, det ved jeg ikke om det er, men tragisk at følge med i for eksempel deres gode gamle statsfinansierede råd, det er. Og de har jo nærmest ført en ja-kampagne uden at vil indrømme det. Jeg så uh, i går, at de havde en nyhed, hvor uh, uh, sådan en artikel med, at. Ah, men, uh, den her EU her, som jo findes for andre lande, og mm. masser af lande, der ikke har det her forbehold. Øh, alle andre lande har ikke det her forbehold. Ja, ja faktisk vi, alle fik forbeholdet, da vi meldte i, os ind i EU, at det var, at vi skulle ikke være med på valutaen. Vi skulle så var det ikke i 1993, at det, det, ja, ja, det der forbehold ja. de kom. Øhm, men øh, nyheden her gik så ud på, at Amen, der har jo ikke rigtig været nogen af de her EU-missioner, så vi kunne lige så godt komme med i klubben, fordi det blev jo ikke aktiveret alligevel. Så tænker jeg, jamen så kan vi også lige så godt være udenfor. Yeah. Og, og, og så inde i, i nyheden, som jeg selvfølgelig ikke lige har øh, foran mig her, men jeg kan huske, at journalisten i, øh, i artiklen her spørger, jeg tror det er Peter Viggo, ham fra Forsvarsakademiet, eller hvor han er fra, mm. Altså er der så en risiko for at danske soldater ikke skal udsendes? En risiko, altså det er jo et værdiladet ord, der siger, øh, jeg ønsker, at noget øh, skal ske ikke. Man kunne br have brugt ordet sandsynlighed eller chance eller et eller andet, men der er, er, er der en? Som en altså, som Jamen, okay. ordet risiko. Altså, jeg siger, at der er en risiko for, at noget sker, så, så tænker jeg, at jeg har ikke lyst til, at det sker. Og så brugte han det i den her sammenhæng, som om man faktisk havde lyst til, at eu herren blev aktiveret og sendt okay. et eller andet sted hen. Så er der en risiko for, at den ikke bliver brugt? Jeg tror jeg kunne bruge det på begge måder, men ja, Jamen, det er ikke den gode. risiko er det man ikke har lyst til at skulle ske. Chance okay, ja. er det man har en okay. øh, lyst til at skulle ske, så altså, kan man bruge sandsynlighed, hvis man er sådan øh, hvis man ikke værdilader det. Øh, men altså det er og alle de røde kollektivistiske tosser, der sidder derude og bruger løs af øh, folks penge. De vil gerne have et ja. De vil gerne have mere centralisering af magten. De vil gerne have, øhm, at øh, danske drenge skal sendes til stedet steder hen i verden, hvor øh, man ikke har noget at gøre. Øh, og den slags ting. Så det er lidt svært også at kæmpe imod. Ja, jeg tror, det bliver et ja. Altså jeg tror, at forsvarsholdet bliver fjernet. Kæmpe, fordi, kæmpe ja. Fordi det er svære, med, og det er derfor, medierne, det den, den, øh, den herskende klasse, politikerne, alle de der folk, de har jo kørt en massiv kampagne for et ja. Jeg har, det er så sjældent, at jeg er enig med enhedslisten. Jeg er næsten aldrig enig med enhedslisten, men i det, i det her tilfælde der er så. Altså, de har rejst kritik over for det er. Det er den artikel der er et par dage gammel, og det er ikke ofte, at jeg er enig med penelskibere eller med nogen som helst andet Men øh, ifølge det er at det er artikel fra Ekstrabladet, er ifølge enhedslisten, at det med til at få flere til at stemme ja, fordi deres valgtest skævvrider. Vi tog deres test for en uge siden, eller to uger siden, mm. og vi var jo, øh, jeg, jeg er meget enig, øh, kan jeg tale for dig også, og sige, at du var også enig, at øh, testen skævvridde vred, vred. Ja, der var øh, meget, altså de der øh, rubrikker, der skulle forklare øh, for og imod, for og imod og sådan noget men der, ligesom om, at øh, der er blevet tænkt lidt mere over, hvorfor at det skulle øh, være Ja. ja. Så det hvad jeg i alverden stemme, det spørgsmål er nok mange danskere, der stiller i disse dage. Og inden skal i stemmeboksen, bla bla bla, er der en valgtest på nettet. Ifølge enhedslisten er det ikke en god idé, fordi den kan skævevride billedet af danskernes egentlige holdning til spørgsmålet, om Danmark skal bevare forsvarsforbeholdet eller ej. Og så siger enhedslistens forsvarsordfører Peter Velblund, vi ved, at mange tvivler. Vi ved, at mange tvivler. Benytter sig af valgtest for at få afklaret deres holdning. Og øh, så er det selvfølgelig uacceptabelt, at når det er laver en test, som har en vægtning. Ja, altså, der er 10 for og 3 imod. Præcis. Øh, jeg vil klart opfordre det er til at rette med sig. Og, og han har fuldstændig ret. Men. men øh... Ja, fordi danskere er jo ikke øh, særlig glade for EU i virkeligheden. Øh, så kommer den her test jo ikke til at afspejle, når man ligesom lader. Holdningen inde på Christiansborg afspejler holdningen til EU og til det her spørgsmål, fordi magthævernes holdninger til verden afspejler nogle gange, og tit ikke, øh, den bagvedliggende befolkningsholdninger. Altså det er ligesom om, at der er sådan et mismatch, selvom det skulle være repræsentativ demokrati, så er der et mismatch i, i forhold til, hvad folk mener og hvad magthæverne mener. Og, og også at tænke på, hvor meget krudt, de har brugt på i virkeligheden at forvirre det. Altså, det er ikke, jeg er ikke super sådan konspiratorisk og sådan noget, men Jeppe Kofod, der først kom ud og så siger, vil vi stemme, jeg kan ikke huske, hvordan formuleringen var, men den var så mærkelig, at jeg sad og tænkte, hvad, hvad fanden mener du? Skal vi stemme nej til at, at stemme ja til? At, det var en formidlet for, for altså, hvor det var sådan lidt, I don't fucking know. Jeg har ingen idé om det. Og så kom han ud bagefter og lidt, jeg har en ny formulering, som er meget bedre, <laughs> som er, skal vi stemme ja til at ah, skaffe forsvar. For, jeg kan ikke huske men det er stadig det er en dobbelt negativ. Så det er sådan, ja, men, men, men lige nu der er alt tyder på, at det bliver et, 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 et rimelig markant ja. Delvist fordi, at der er en kæmpe gruppe, der simpelthen ikke gider at stemme. Fordi at man ikke, hvad jeg formoder, ikke forstår det, eller ikke har sat sig ind i det. Eller ikke, eller ikke gider at bruge, altså for de fleste mennesker, og det er jeg fuldstændig enig i, der er de 20 minutter, det tager at gå ned og stemme, bedre brugt på at tage 100 armbøjninger, eller vaske op, eller tør støv af i vindueskarmen, eller et eller andet. Altså, på marginalen, <laughs> så giver det mere fornøjelse i den enkeltes liv, og mere, mere, mere produktivitet i den enkeltes liv, at gøre det, end at gå ned og være en ud af, hvor mange stemmeberettigede der nu er i Danmark. Men lige i det her tilfælde, fordi, der, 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 der vil jeg sige, der giver det simpelthen mening. Altså... Jeg ved sgu ikke, om det nogensinde giver særlig meget mening. Det er jo ret sjældent, at, at en stemme har, du, du har afgjort har, det er noget. Men her har det tætteste, vi kan komme på direkte demokrati det her. Ja, ja. Altså, så så jeg, jeg har det sådan lidt, nu er muligheden derfor, at man kan sige nej til en dårlig til noget beslutning. Specifik... I stedet for, at vi bare sidder i sofaen og brokker os og tænker, det er åndssvagt det her. Så det er en meget specifik ting, man kan gå ned og så sige nej til. Vi gider ikke at have, at det her det bliver afskaffet. Der er ingen grund til at afskaffe det. Vi beholder det af en god årsag. Vi skal ikke ud og øh, være med i alle mulige kriser. I og alle mulige ørkenkriser, som de er så glade for. Og, og de snakker snak om, at det er sådan noget for at forsvare Danmark, skal vi være med. Det er ikke skid med at forsvare Danmark. Det handler om, at, skulle, ud, at Det handler om at politikerne skal sidde og kunne knoppe skuldre med en masse andre folk, som er helt vildt vigtige. Åh, oh, han kommer fra EU, og åh, oh, ham der er nede fra Bruxelles. Ja. Og det er fucking åndssvagt. Det er ikke vores krig. Vi skal styr på vores eget land først det kommer ikke til at have noget med det her at gøre, for at styr på noget som helst. Så ja, nu har vi snakket et kvarter om det. Stem nej for helvede. Eller tag et Danmarks Radio's tester, og så stem ja Så det er altså, ja, op til dig. Øhm, godt, hvor fanden skal vi starte hen, Lars? Skal vi starte i, uh, i, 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 uh, i hvad hedder det? Um, ved du hvad, nu starter ugetingene. vi uh, i, Ellers vi, skal vi, det der kunne jeg sagtens starte ud i. Vi starter øh, lige direkte øh, i. Det er jo noget, vi har, øh, vi har talt om før. Altså, ja, så vi, vi har jo nemlig øh, ikke lige de her mennesker, men nogle lignende mennesker. Fordi vi okay. har jo dækket lidt øh, cybernauterne her og der. Altså Maja Kalke-Lorenzens øh, super. Som vi kan, så vi faktisk har et helt afsnit øh, materiale. Ja, de har direkte. lavet et eller andet. Jeg har faktisk glemt, hvad det lige er. Men de laver ja, noget det, hele tiden. Er du det. er glad. Og jeg jo, tror faktisk, det. at når vi dækker deres ting, så er det meget mere så får der, end de nogensinde får, Så er det så er det, det meste publicity, ja. de får i den brede befolkning, men deres, deres, deres mål i livet er jo ikke at komme bredt ud. Deres mål i livet er jo at komme ud til magthæverne. Nå, øhm, vi har før dækket cybernauterne, og cybernauterne laver sådan noget undervisningsmateriale og sådan meningspåvirkning her og der. Det er der også nogle andre venstreorienterede. Der det? Gør. Er det der, Gender? Det er ikke der, nej, Det kunne det være, men det er nogen, det der ligesom er kommet ud af samme støbeform. Det er nemlig dem, der hedder normstormerne. Og hvis man ja, kender jeg, lidt til, nej, men hvis man kender lidt til, til sådan stærkt venstreorienteret ideologi, så handler meget af deres sådan take på verden om, at de godt vil rive alle øh, samfundsinstitutioner, øh, sådan klassiske samfundsinstitutioner, der er blevet opbygget igennem lang tid. De vil gerne rive det ned og starte forfra, og sådan de har bygget deres utopia. Så bare det, at de hedder normstormerne, viser, hvilken politisk observans de i virkeligheden har. Fordi at hvis der er nogle normer i samfundet, så skal de da stormes og rives ned, og det hedder de så. Men nyheden her handler om, at de her mennesker, de faktisk... Det vi skulle søge noget fucking funding snart, Lars. Det skulle vi det altså, alle andre gør det. Hvorfor når gør vi det jeg ser sådan noget der... Jeg har Prøv at hør... Helt ærligt, jeg har haft en fucking lang dag, jeg har ikke noget at læse den her artikel igennem endnu. Lars kommer med den, jeg tænker, det er en fucking god idé. Nu sidder jeg og skimter det igennem. Fuck, hvor er det sygt det her. Ja, for det handler basalt set om, at den her gruppe stærkt venstreorienterede, venstreekstreme mennesker, de har de har sådan set tænkt noget rigtig smart, fordi uh, ja. inden for deres egen logik, så gør de det jo rigtig uh, fornuftigt, kan man sige, fordi de har nemlig fået funding til at komme ud i danske folkeskoler og undervise danske børn i, i normer, i, i køn, i LGBTQ, RSTU. Og, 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 der står her, unge fra 4. klasse. Fra 4. klasse, så det er sådan lidt en spejling af, hvad der, har, hvad der er sket i USA også, eller hvad der sker nu, øh, nemlig at, øh, at det er som om, at meget venstreorienterede mennesker gerne vil have tidligt fat i børn for at undervise dem i, hvordan de synes, verden skal hænge sammen. Altså sådan noget med, at køn er flydende, og, og kvinder kan godt have en, en, en penis, og mænd kan godt føde børn, og man kan faktisk slet ikke sige, hvad en kvinde er, fordi hvis man bare føler sig lidt som jeg synes, en kvinde. Jeg synes, det er krænkende at siger kvinde. Ja, det, det er forfærdeligt. Jeg er et forfærdeligt menneske, jeg ved det godt. Færlig. Men i hvert fald, så har de her mennesker øh, været ude og øh, for skattepenge, naturligvis, ude og undervise i, øh, i folkeskolerne. Og der er så nogen, der har søgt agtindsigt i. Hvad fanden de egentlig går og laver? Hvad er det for noget øh, øh, materiale? Går, ja, lad, mig, lad mig høre. hvad Hva? er det, de, de, de det er der ikke de, de nogen, der ved. Fordi at, Fordi <laughs> der er sket det, at, ja. at Københavns Kommune ikke ville give agtindsigt i undervisningsmaterialet, fordi at normstormerne sagde, at det må I ikke. Hvorfor? Fordi fordi at konkurrenterne altså alle konkurrenterne. de andre alle de andre der skal søge funding. <laughs> alle de andre der skal søge funding om at indok indoktrinere børnene i venstreorienteret ideologi. De kan jo se på vores materialer få gode idéer, så kopiere os. Så lige nu ser det sådan ud at øh, ikke nogen, vores det, børn og det jeg hader det begreb børn i Danmark, der, øh, der bruger folkeskolen, og det er jo langt de fleste børn i virkeligheden, fordi der er mange der ikke har råd til at at bruge private skoler, fordi... Øh, men de kommer da også de, ud på private skoler med sådan noget der, sikkert. Nej, måske i mindre grad. Jeg ved det ikke helt. Det skal jeg ikke lige kunne sige. Men altså, der er mange, der, der bruger folkeskolen, fordi det er den, man har betalt skat til. Hvorfor betalt øh, til tingene to gange? Ja, ja. Men, men det kan man så meget ikke få at vide, hvad, hvad, normstormerne de faktisk går rundt og underviser fjerdeklasses elever i. Hvad, hvad, er man i fjerde klasse? Man er 10 eller sådan noget? Øh, nej, ja, nej. Ja. det er, ja, det der fuldstændig ret så, øh, men, øh, men det, der, det kan man jo så sætte det her op imod Cybernauterne, og så sige, jamen Cybernauterne går det, øh, altså der, de går ud og laver det, og, øh, og, øh, og, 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 og også der, vi har komplimenteret det før, at de har lavet noget udmærket øh, materiale i forhold til at øh, undervise børn i, at man ikke skal sende dick pics og booby pics og sådan noget ja. ud til folk. Men øh, sygt nok, det er fandme mange penge til gengæld, og, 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 her der står der øverst op, jeg tænker, der står der det normkritiske LGBT plus minus de ved der gange. Er det plus minus eller er det eller er det LGBT plus bindestreg Ja, og eller hvis man går minus. ind på deres deres hjemmeside normstormerne.dk, altså så alle der har lidt der er lidt vant til at aflæse politiske budskaber kan bare se det her, det skriger yderste venstre Det er normkritik. Normer er indlagret i alle dele af vores liv og samfund. Det er, det er de regler og rammer, som vi lærer at forstå verden med. I normstormerne lærer vi at stille spørgsmålstegn ved normer. Og ja, det er nok de normer, som har at gøre med kan man sige, det borgerlige samfund, man skal, man skal stille spørgsmålstegn ved. Og så er det noget med LGBTQ+, plus minus vilkår og noget med privilegier. Og der kan man jo næsten regne ud, at hvem det er, der er de frygtelige, privilegerede mennesker okay, i deres øjne. Skal vi lige tage deres vedtægter, Lars? Ja, lad os tage det. Jeg har ikke læst dem, men prøv. Formål. Normstormerne har til formålet at forbedre levevilkår og trivsel for LGBTQIA+, personer. Hey, forbedre levevilkår cool nok. Særligt lgbtqia børn og unge. Normstormerne arbejder for en forandring af de normer og strukturer, der skaber negativitet, mobning, diskrimination og vold mod lgbtqia personer. Men igen, altså, nu afbryder jeg dig, Nej, men at det, sige, inden... at der er et LGBT-barn, det er jo igen også at sådan seksualisere børn en 10-årig ved meget, meget tit ikke en skid om, hvad der foregår inde i hovedet på vedkommende. Kan, kan altså. du huske det der, der var i går aften Danmark, Der var en, og det er ikke fordi, vi skal lyde som nogle konservative gamle folk. Jo, gerne, er. gerne. Ja, og det er vi jo. Men, men øh, kan du huske det der, der var en... Øh, en, en, øh, en, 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 dreng eller en pige, der der, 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 skulle have lavet kønsoperation til det modsatte, som oh, var ja. vist nok også fucking 8 eller 9 år eller sådan noget. Og hvor at, at, at unge så siger, ja, og det var også fordi, at de allerførste ord, som jeg sagde til til min, til min mor, det var det er første gang, jeg talte, så sagde jeg, jeg er en dreng, selvom at det var en pige, eller jeg er en pige, selvom det var en dreng, hvor det er sådan noget, du ved, at det var også moren, Ej, jeg, jeg, skal ikke dømme sådan men fuck, hvor sad jeg bare og tænkte, det her, om fucking 15 eller 20 år, så vil man se tilbage på det som børnemishandling. Jeg tror simpelthen ikke på, at det her, det kan holde. Altså, MeToo-æren, den er ved at være forbi. Vi har lige haft Johnny Depp, øh, der har været, der, der, hele den retssag, der har været med Johnny Depp, og der har ikke været, det eneste fucking MeToo. Douglas øh, Murray, skrev en fremragende artikel, i forhold til, at det var ligesom punktummet, for metoo øh, pæven og jeg tror faktisk, at han har et eller andet sted, har ret, og jeg tror, at fordi MeToo-perioden, hey, gode ting, der kommer ud af den. Der er nogle idioter, som øh, man har fundet ud af, nogle idioter, og så er de lidt svære ved at være idioter. Det er fremragende. Men øh, det samme, tror jeg, kommer til at ske med hele det her øh, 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 køn af din set. Hvis, hvis der er nogen, der kommer ind og siger til mig, hey Alex, jeg kunne godt tænke mig, at du kalder mig for... Jeg, jeg plejer at hedde Mark, men nu kunne jeg gerne have, at du kalder mig for... Øh, Markine. Jose, jo, ja, hvad, Markine. Og, øh, og, og refererer til mig som øh, dem. Ved du hvad? Jeg spiller med på lejen. Markine. Det er fint med dem. Du kan... Kan dem ikke lige række mig den der? Øh, ja, ja og, og det er helt fint. Men, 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 øh, men, øh, men, øh, men, men det her med, at det går ind til, til børn. Jeg tror helt seriøst, at nu bliver det... Ruller den bliver større og større og større. Og jeg tror seriøst, at på et eller andet tidspunkt, så bliver den så fucking whack, at man er nødt til at tage afstand fra det. Og jeg tror, det er det, der vil ske med MeToo nu her. Johnny Depp, han kommer til at være et symbol for, at det er okay at være mænd, og at mænd ikke skal sidde og tage screenshots af alle deres tinderbeskeder og alle deres beskeder, de sender frem og tilbage, for at kunne bevise, at de ikke er voldtægtsmænd, fordi hvad nu hvis der en kvinde, der så lige pludselig ombestemmer sig to dage senere, eller to måneder senere, eller to år senere, og jeg tror, at det er det samme, der kommer til at ske med sådan noget. Det her, det er bare med til at smide benzin på bålet for dem for for den her Jeg er til lige at læse det her. IA plus... Der står her, at normstormerne arbejder med, med normkritik og et intersektionelt perspektiv. Intersektionelt, det betyder, at hvis man er kvinde, lesbisk, handicappet og sort, så er man øh, højere på offerrangstigen og har mere ret til ting og til, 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 til samfundets ynk og en masse skattepenge ud. Øh, end, end alle andre har. Så det her, altså, det stinker af venstreorienteret, ekstremt venstreorienteret tankegods, og det er så de mennesker, der til synlædende har fået adgang til, til i hvert fald Aarhus og Københavns folkeskolebørn. At man som forældre accepterer det, det har jeg svært ved at forstå, men altså øh, det er åbenbart sket. Det er en del af, af et moderne samfund. Paragraf 2,16 tager vi bare lige her, bare for lige at vise, jeg var lige understreget en point. Normstormernes arbejde er, er ikke kommersielt og velgørende karakter og eventuelt overskud anvendes til at fremme formål. Det skal så siges, at ja, det lyder helt vildt flot, men fuck, der er mange måder at at uh, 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 at foreninger og not for profit og sådan noget, at de kan tjene penge på det. Lad os antage, Lars for eksempel, det er dig der sidder som bestyrelsesmedlem i uh, nu har jeg glemt hvad den hedder Norm Normstormerne. Jamen så kan du sagtens sidde som bestyrelsesformand og, eller bestyrelsesmedlem og få en formue for det. Du kan dukke op en gang om året, og så lige give din mening, eller drikke noget rødvin med nogle andre LGBT. plus personer. Der kan du tjene penge. Det kan også være, at du, var, at du arbejdede i det, og du så sagde, du hvad, jeg synes faktisk, jeg er, hmm, vi har samlet mange penge ind. Jeg har 80.000 kroner hver måned. Hov, vi har samlet endnu flere penge ind. Jeg har 120.000 hver måned. Og, eller man kunne gå endnu videre og, og, så sige, hey, hvor har vi kontor henne? Det ved jeg sørger ikke, men hvad nu hvis jeg, du ved, Alexander Valør købte den her bygning i, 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 på Nørrebro, og så indlogerede normstormerne sig, og så betalte de husleje til mig, og så kunne jeg sætte huslejen op til noget, der var et, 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 et gode markedsvilkår og, og det er jo ikke For, engang, mig. altså de her ting. Det gør man. Ser man jo tit. Hele man hele har også set tiden. det med, med Black Lives Matter i USA. Hvis man ser på, hvad der, alle de penge, de har indsamlet til, er blevet brugt til, så har ja. de købt adskillige, kæmpe store huse, og øh, jeg har set en video du af... Danmark med øh, Boal, uh, Ju, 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 Juliane ja, Sørensen. Det er men, mennesker, der ikke kan tåle at have adgang til andre menneskers penge. Det er der ikke særlig mange, der kan tåle, og det bør man ikke have. Nogen, øh, ingen bør have tvangsmæssig adgang til andre menneskers penge. Men de her mennesker, de er de absolut værste at, at give den slags privilegier, fordi... I Black Lives Matter konteksten, der så jeg en video af tre spidser, sådan tre sorte damer, der sidder i champagne i et lækkert mansion, og skåler og roser sig selv for, hvor sindssygt fedt, at det er gået, Black Lives Matter. Og jeg tænker sådan, har de ingen selvindsigt? Kan de ikke se, at det her, det handler ikke en skid om det, de selv sagde, at det skulle handle noget om. Det kommer uværligt til at handle om at berige dem selv. Og, og når man ser på Wallis, så øh, var hun ude og lave noget. Hun tog til Spanien eller sådan noget andet for, for Black Lives Matter i Danmarks penge. Og der var en masse sådan nogle Black Lives Matter øh, øh, foreninger og institutioner, som havde at gøre med trivsel og, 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 og sådan noget for. For, for unge sorte, og, og der, øh, der fik, øh, de, de fik jo ikke en kron, at, og har søgt ind, jeg kan ikke huske, hvad det var for nogle forskel jeg tror måske det var noget danser og noget skateboard, eller sådan noget og og de fik ikke en kron, og, og sådan, jeg ved ikke, hvor pengene er blevet af, men samtidig med det, så kan man se Boalja, der står og poserer på, øh, på billeder foran, øh, med, fordi hun skulle på kursus, havde var det jo, hun skulle, oh, ja. på, hun skulle på kursus, og øh, i hvordan man kunne lave, endnu bedre demonstrationer, øh, og det kursus var lige der, hvor at, Solen skinnede, kunne og det var pisse. At sin og sådan noget. Ja, ja. Så, øh, nå, men det var sgu da, det må jeg nok sige. Hvor meget øh, var det, de havde fået? Stod det der? Åh, oh, jeg kan ikke huske, jeg tror ikke, jeg har læst lige præcis. Beløbet For millioner ind, af kroner, For millioner af kroner, ja. De får millioner af kroner, og man må ikke få at vide, hvad de uh, går og laver, og hvad de går og underviser danske børn i. Så forfærdeligt, uh, lad være med at betale skat, tage uh, tag dine børn ud af folkeskolen, og uh, lad være med at kaste dem i kløerne på mennesker, der underviser børnene i noget diametralt modsat af, hvad du selv tror okay. på. Det er jo vanvittigt. Prøv lige at gå ned på den der. Syv tips til inklusion af non-binære elever. Okay, prøv at her. Nu, Hvor er ]했다? det henne, det her? Det, er inde på den der berlingske artikel. Äh, det, er det uh, Instagram-opslag. Syv <simaginer> tips. Første tip. Undgå kønsopdeling ved skolearbejde, sociale og sportslige aktiviteter. Nej, selvfølgelig skal man få lov at sige drengene mod pigerne i et eller andet. Der er ikke nogen, der, for der bliver trådt over Det er okay. Og hvis det så er, at der så sidder en, så er den ene fucking klasse, hvor der sidder en person, som så siger, ved du hvad, jeg er sgu ikke helt sikker, og jeg føler mig mere til øh, tilpas som en øh, ski, Så siger man, ved du hvad, du hopper lige med over pigerne, eller hvad du er, det er i orden, du hopper med over drengene, eller hvad du er, du vælger selv. Men de vil fordi... rigtig gerne seksualisere børn, det synes jeg også er usmageligt. Inddrag litteratur om non-binære personer og litteratur af non-binære personer. Så nu er det sådan, du skal ikke læse Erik Menskensøn, fordi at Lars Henrik Olsen, han er vist en mand, men nu skal du til gengæld, <laughs> nu skal du læse uh, fucking. Uh, jeg, ved, jeg, ved, jeg kan ikke nævne en non-binær forfatter. Hvem, hvem er det? Men, der så, så du skærer verdenshistoriens litteratur fra til fordel for noget, der er blevet opfundet inden for de sidste syv år måske. Det skal virkelig være noget moderne. Undgå, at kønne aktiviteter, f.eks. fodbold, er for drenge, syning for piger. Altså, fodbold for drenge. Øh, og, og også for piger i øvrigt. der er jo billetter på fodbold. Undgå kønnet betegnelser som godmorgen, drenge og piger. Til i stedet godmorgen alle sammen. Hold nu kæft. Hold nu kæft. når du er ny lærer i klassen, så gør det naturligt, at du også fortæller dit pronomen, når du... <laughs> nej, nej, nej. det, du... at Det er, prøv at høre. Det er fint, hvis der er nogen, der kommer ind og så siger, prøv at høre her. Jeg hedder fucking Smokhag. Og det, er, og det vil jeg bede dig om at sige, fordi ellers så sår du mine følelser, så klager jeg, og så går du miste dit job, fordi det er den verden, vi lever i. Fint, så kalder man personen for Smokhag. Men hvis jeg gik ind og var lærer på en skole, og så siger hey, Alexander... Jeg har sådan lidt her nede på min hage, og Hov, oh, hvad ja, er så med et adomsæble? Uh, han, ham. Ham han. Han, ham. Ham, ham. Ham, ham. Det, det er helt åndssvagt. Uh, brug seksualundervisning på at tale om forskellige kønsidentiteter og lade eleverne reflektere over køn og forventningerne hertil. Og nummer syv, give eleverne viden om deres rettigheder og gør ligebehandling uanset kønsidentitet til et menneskeretligt spørgsmål i stedet for en værdipolitisk diskussion. Okay, prøv at høre Øh, kommer vi op på øh, øh, 500 likes. Det er lidt mere, end vi plejer at få. 500 likes, så laver vi et normstormende afsnit. Og så går vi i dybden. Vi ser på deres materiale. Jeg skal nok finde deres materiale. Jeg har rigtig mange venner, bekendte kollegaer i skoleverdenen. Hvis de nogensinde har været ude undervise det her, så skal jeg nok finde det. No problem. Så øh, 500 likes, så tager vi et normstormende afsnit. Er du med på den? Det er jeg fuldstændig med på. Fordi de skal have samme medfart som cybernauterne og deres når de prøve at udspy deres øh, venstreorienterede propaganda, og så i det her tilfælde til fuldstændig uskyldige børn, der bliver seksualiseret, og nu de LGBT-børn lige pludselig, børn er ikke LGBT, de skal bare rende rundt børn. og være beskidte i en ja. skolegård, og så skal de lære at, at gange og dividere og sætte er, og så er det sådan set det, de skal i skolen. De skal, Spise ikke, de skal ikke fyldes med politisk propaganda. Gasper Maria sender 50 kroner skriver, alt Wokeness udspringer fra USA, mon George Soros, også finansierer reta, retarderet Wokeness uden for USA. Det, det ved jeg simpelthen ikke, hvad jeg skal svare til, men tak for de 50 kroner. Interessant artikel. Ja. Men det er jo ikke alt, hvad vi har, fordi vi har jo... Nej, fanden, nej, nej, nej. Jeg kan se, der er Vi kan blive ved i mange timer Vi kunne vi time lave et program, er. der hedder Tabs, fordi vi har altid mange Tabs. Ja. Øh, Den næste ting, som jeg har... Det skulle vel aldrig være noget med voldbud? Jo, fordi ja, øh, jeg vil lige prøve at lægge op til det her, nu vil jeg prøve at bruge din metode, øh, ja. ved at, men fortæl en lille historie. Endelig? Ja tak. Ja. Ja. Så, Nå, er det ikke en analogi, det er så, en historie. -historie. Hvis, øh, hvis I ikke ser med live, så kan I jo spole frem nu. Ja. Nej, jeg var i, i London i går. Jeg har en, en gammel slidt hofte. Jeg mener jeg i hvert fald selv. Den, den gør lidt ondt imellem, så jeg var over til en hoftespecialist, en af sådan Europas førende, bla bla bla. Uh, men det er ikke det, historien handler om. Det, historien handler om, at da jeg så er i London og skal ned til, uh, til Gatwick Lufthavn, uh, der tænker jeg, hmm, jeg gider ikke køre med, med metro og tog og sidde og knop skuldre med alle mulige mennesker. Der gør jeg. Så tænker jeg, gud, jeg er jo ikke i lille uh, det kollektivistiske, uh, socialistiske, socialdemokratiske Danmark. Så her i England, der findes der garanteret noget, der hedder Uber igen, som jo blev smidt ud af... Uh, af Danmark i 2017. Så jeg installerede appen, blum, blum, og øh, tre minutter efter sidder jeg i en udmærket bil. Ja, det er ikke en Mercedes, men den er ren. Der er en <laughs> venlig person, jeg ikke skal snakke med, som låner mig sin lader, mm. så jeg kan lade den op i bilen. Og det er fantastisk godt. Øh, så jeg bruger altså øh, en af de her services, der er lavet på, øh, altså, øh, på baggrund af ny teknologi, med at man kan bruge de ressourcer, der allerede findes i samfundet, altså folks biler, til at, at servicere øh, nogle kunder. Alle er glade. Super glade. Chaufføren er glade. Jeg er glad. Alle er glade. Fagforeningen i Danmark, eller fagforeningerne i Danmark var ikke så glade. Taxamonopolet var ikke så glade. Så det er lukket i Danmark. Men nu findes der jo i Danmark noget, der hedder Volt. Og det er jo sådan lidt noget af det samme. Fordi der har man jo lavet en model, hvor man ansætter nogle folk til på deres egne cykler, så vidt jeg ved. Og så får de lige, de får en, en sådan en, en, termotaske og en mm. jakke, øh, og så installerer de en app på deres telefon, og så kan de køre rundt og levere mad. Og øh, hjælpe deres. folk. Og hjælpe folk, og hjælpe ja. sig selv. Det er jo det, det øh, handler om. Det er, at man øh, laver en transaktion, der både er øh, gavnlig for den ene og den anden part. Mm -hmm. Det har kørt et stykke tid, men det mener systemet ikke. Hvem er systemet, Lars? Systemet er i det her tilfælde landskatteretten som har afgjort, at den måde, som øh, voldsansatte er ansat på, ikke er god nok. Altså, øh, øh, hvorfor? Hvorfor kan jeg komme uh, ind på lige om lidt? Men først vil jeg fortælle om, hvordan de er ansat. Fordi hvordan er de ansat? Volt bruger jo den metode, at uh, de ansætter sådan konsulenter. Uh, det er nogen, der, uh, det er underleverandører, der arbejder for Volt, sådan at man faktisk ikke er kan man sige, ansat af Volt på den måde, som man vil være ansat i Bilka eller et eller andet. Uh, Bilka er jo ansat, ansat, i Bilka, er ansat direkte under Bilka, og de er sådan lønansatte, der får en løn hver måned, og Bilka betaler deres skat, den kildeskat, som jo desværre Findes. Det kan vi komme ind på lidt senere. Men den måde, som vold så gør det på, det er med at have konsulenter. Det har Skatterådet afgjort. Det er i strid med reglerne. Så nu er hele øh, Volds forretningsgrundlag altså øh, i fare, fordi Vold kommer sandsynligvis til at skylde en masse penge, fordi de jo ikke har betalt de ansatte skat, når de har arbejdet for Vold de har jo ikke betalt kildeskat, for de har jo bare givet alle pengene til voldansatte, og så sagt som øh, selvstændigt, der må du selv afregne med skattemyndighederne. Men det er ikke godt nok til det danske system, fordi nu vil de have det sådan, at firmaet skal afregne den skat, som budene skylder. Det er det alle virksomheder, der skal det, eller er det kun vold? Det er det kun vold, fordi de har den her... Altså alle virksomheder skal i virkeligheden, når det er en normal virksomhed. Men vold er indtil videre kommet udenom ved at have underleverandører, hvor underleverandører selv er ansvarlige for at betale skatten. Okay. Så, så det, der kan komme til at ske nu, det er, at, at vold simpelthen bare bliver udryddet, øh, fordi det smarte ved deres tjeneste er jo, at de ansatte er ansat under en... eller arbejder under en meget, meget dynamisk ansættelsesform, øh, arbejdsform, sådan at de selv kan bestille deres tider, de selv kan bestemme rigtig mange ting, øh, og så skal de bare selv lave papirarbejdet, om man så må sige, med at betale skatten. Det er altså det, der er i fare nu. Så først fik man lukket Uber i Danmark. Øh, Tænk på, at i 2017, der toppede transportområdet i Danmark. Det er altså det er fem år siden, og det er et lang tid siden i en teknologisk verden. Men, mm. I 2017, der havde vi det bedre transportmæssigt i Danmark, end vi har det i år 2022. Det er jo sindssygt at tænke på. Øhm, men samme kan komme kom til at ske med vold, fordi de ikke kan bruge den smart forretningsmodel, som de har, fordi der er nogle røde, der har vildt ondt i røven over, at de kører deres virksomhed, som de gør. Altså fuldstændig frivilligt. Der er ingen, der er arbejder for vold der øh, er slaver, der, der gør noget, de ikke, øh, de ikke vil. Det er fuldstændig frivilligt, om man har lyst til at deltage i det her show. Og så er det sjove her, er, det er jo, hvis du kan huske, øh, i forhold til folkeskoledebatten, der var der jo rigtig mange politikere, der sidder og ævler og bævler om, at nu skal vi bruge folkeskolen, og bl.a. var bare folkeskolen er det bedste, og så viser det sig, at de sender deres egne børn i privatskole. Det husker jeg. Det husker du, fordi det er hyggeleri, og hyggeleri øh, er nemt at huske, men... Øh, så når man finder ud af, at de danske ministerier, altså de danske socialdemokratiske ministerier, de faktisk er storforbrugere af voldstjenester. Hmm. Så systemet med den ene hånd siger, at vi, det vi vil ikke have, det her, vi vil egentlig gerne lukke jer og forpurre jeres forretningsmodel, men samtidig så viser en agtindsigt, altså at øh, ministerierne, de bruger vold sindssygt meget. Fordi du er smart, man kan jo få rigtig god mad, fordi... Det er jo kun pizzerier og, og kebab og den slags sådan lidt slammad, man kan få leveret med vold. Nej, nej, man kan jo i princippet få fra Noma. Ej, jeg tror ikke lige, Noma er med. Men fra rigtige restauranter kan man jo få noget takeaway, som voldt så leverer. Det har de så givet til markedet, og det er sindssygt godt. Og det har ministerierne, øh, de her forfærdelige socialdemokrater, selvfølgelig også fået øjnene op for. Men med samme hånd, så vil de gerne afskaffe deres forretningsmodel. Det er simpelthen hyggeleri på en kæmpe høj klinge, og det er så ærgerligt, at vi i Danmark ikke kan gøre brug af de meget smarte teknologiske løsninger, øh, der kan findes, fordi vi alle sammen går rundt med sådan en smartphone her i i lommen, så skal vi altså bare alle sammen leve i noget, der ligner 1970, hvor øh, taxager er noget, der kører rundt med sædeføler og, og kæmpe maskiner inde i taxagen, når det i virkeligheden bare handler om, at det skal være en mand, der ikke tager der på lovene, der kører der et sted hen, fordi han har fået både afhentningsadressen og destinationsadressen. Det kan alle fandme finde ud af. Øh, men det er ikke noget for politikerne, så den slags tiltag prøver man at sabotere. Det er forfærdeligt, det er undergravende, det er øh, værdiødelæggende, men det er åbenbart øh, den virkelighed, vi lever i lige nu. Ved du hvad, jeg tror, der kunne være en konsekvens? Nej. Piratbud. Og så tror jeg, der er større sandsynlighed for, at der er nogen, der lige jisser i din sandwich, eller smider et øh, barberblad ind i dit æble, <laughs> eller... Nej, helt seriøst. Ja, nej, men fordi... Og det, så lad os gøre. Jeg, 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 Mia fra Aalborg for eksempel. Hun hoppede med en pirattaxe. Mm. Jeg er... Du ved, alt muligt, der kunne ske alt muligt. Jeg tror simpelthen, at havde hun haft mulighed for at tage en Uber, jeg havde jeg skulle bruge hende som eksempel, men havde hun haft mulighed for at tage en Uber, så kunne hun have sagt, hov, der er nogen, som der har 405 stjerners anmeldelser. Ja. Jeg, jeg var i i, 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 Kroatien for ikke så lang tid siden, og, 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 og hver eneste gang, vi kørte med en Uber, Ja, hver eneste gang, vi skulle et sted, min bror og jeg, vi skulle ud og se nogle forladte bygninger og sådan noget, og gamle hoteller fra, fra, fra æh, hvad fanden hedder det, dengang det var Jugoslavien, gamle øh, Jugoslavien. Der er hjørntæppet og, og, og øh, ja, trukket ned og, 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 og alt det der. Og, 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 og der kunne vi sige, at ja, vi vil herfra og hertil, og så siger den, at det koster 82 kroner. Fint, Jamen, så tager man en Uber derhen, og så... Chaufføren, jeg ved præcis, hvem chaufføren er. Jeg kan se, det jeg kan matche, da jeg er fucking mega nøj, for jeg har boet i Mexico, og der er mange chauffører, hvor det ikke, billedet det ikke matcher. Men jeg kan vide det på forhånd, at det er Ivano, der dukker op, og han har en, en Golf, der starter på DC32. Var det, var det Uber, eller var det Bolt? Uber. Okay. Ja. Øhm men da vi var i Østeuropa, var det vist meget bold, synes jeg. jeg og det huske. fungerer på samme måde. Ja, ja, ja. ja. Og, og det samme med maden det. Og jeg kan huske, at vi var i Estland, der var det vist også der det vist fire forskellige medleverandører. og firmaer. Fedt. Konkurrence. Folk ja, ja, ja. bliver presset til at blive bedre. Men, men jeg, jeg forestiller mig bare, at når det her det sker, så er det ikke fordi, man stopper med at kunne levere sin mad. Det vil stadigvæk være folk, der leverer deres mad. Og pizzerier der har jo altid leveret mad. altså så betaler du et eller andet penge, og jeg... Jeg skal jo ikke øh, dømme pizzerier, men jeg er da sikker på, at der også er nogle pizzerier, der betaler deres medarbejdere i, øh, i pizzakontenter. Ja, og man kan, man, noget jeg ikke har tænkt på indtil videre, man kan jo se det her fra et folkesundhedsperspektiv, man kan sige, har øh, voldt øh, gjort, at danskerne spiste bedre mad, når de fik øh, leveret øh, altså, mad til døren. Det ved jeg ja. ikke. Tror du det? Jeg, synes, mm, der, jeg er de har i hvert fald fået ting. folk har fået muligheden for at... Øh, at bestille flere forskellige ting, tror jeg, fordi mm. der, øh, der er spisesteder, der er ikke normalt leveret til... Øh, altså ja, det er måske med, med mere, mere varieret også, fordi at, øh, jeg, jeg ved, at min bror for eksempel, han bruger vold til at se, hvad ligger der i nærheden af, hvor jeg er lige nu. Hov, der er et sted, der har pokeballs, for eksempel. Eller et eller andet. De der salater. Så øh, så godt, du mener. Så, så der kommer sikkert rigtig meget øh, tabt værdi ud af at lukke den her slags virksomheder ned, men det er... Øh, det er jo som om, at politikerne er ligeglade. Jeg, øh, jeg lavede et opslag på Instagram i dag, fordi der var en, der mindede mig om, at øh, da Carsten Hynge, han hørte, at Uber var blevet... Carsten Hynge han er socialistisk politiker for SF. Mm. Mit normalt er jeg sådan et relativt øh, roligt menneske, men når jeg ser og hører Carsten Hynge, så er der altid en sikring, der går op i, i hjernen på mig. Øh, fordi han havde... Øh, han er en hosler. Hvad? Han er en hostler han er et forfærdeligt menneske, fordi han sad stor smilende og havde lavet sådan øh, han fået lavet nogle kager, hvor der stod farvel Uber og god tur hjem. Så han sad og glædede sig af hele sit, sit, sit indskrænkede, totalitære, tosset hoved over, at danskerne fik mindre mulighed for at, at få værdi for deres penge, og at en meget stor del af dem, der kørte for Uber, der er jo er bunden af arbejdsmarkedet, altså det er de folk med laveste skills, du skal ikke engang kunne dansk, du skal bare have en GPS og se en adresse og køre frem, og lade være med at genere folk alt for meget, når man kører med dem. De mennesker har han så også øh, fået øh, gjort arbejdsløse, og det sidder han så og glæder sig over, smilet over hele Femhøren, med de her idiotiske kager, han havde fået bagt, sikkert for skattepenge. Ja, jeg, jeg tror, jeg var frem til, at der er masser af mennesker, der bestemmer over os, og tager vores penge, som er mildest talt, rådende mennesker. Og lad os ej forglemme, at Carsten Høngen stillede op til Europaparlamentet, og så bliver spurgt, jamen hvad så, hvis du vinder, vil du så træder du ud af Folketinget? Og så siger han, ja, det kan du tro. Så jeg træder jeg ud af Folketinget. Og så fik han simpelthen stemme nok til at komme i Europaparlamentet, og hvad gør han så? Jamen han trådte ikke ud af Folketinget. I stedet så siger han, nå, men du der, ja, var hun 19? Og fair nok, hvis hun var 19. Men en, som var brand spanking new i, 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 i ISF, som ikke havde fået særlig mange stemmer, har du ikke lyst til at tage i Europaparlamentet? I stedet for mig, så vi får vores SF-plads derinde, men, uh, med, imens jeg kan blive ved med at være i Folketinget. Han uh, bamboozlede hele, hele befolkningen. I hvert fald sine vælgere. Øh, ja, skulle også mig. Jeg troede faktisk på det, da han sagde, at, at han ville trække sig ud af øh, Christiansborg. De er forfærdelige, onde og dumme mennesker. Det skal man ikke tage fejl af. De, de vil også ikke det bedste, de her folk. De uh, har bamboozlet os. Nu skal vi snakke om en lille smule af de her uh, ting, der skete sket i uh, Slave Ukraine. Fordi at Danmark sagde, uh, eller med et F, sagde, at hun ville uh, give samlet. Eller var det uh, JPK-fod? Jeg kan snart ikke huske det. Der mm. er så mange folk, der siger så mange ting. De ville simpelthen gå op og så ville de give våben for en milliard. Nå, for Søren. Mange penge. Så uh, bliver Jeppe fod spurgt den anden dag om, hvor mange penge er der egentlig blevet givet for. Jo, ja yeah, siger han så med sin meget store pande. 2 milliarder. Det er jo faktor to mere. Det, det er, der er, der er, der er mange penge. Altså, det er sådan, vi har, vi har før stillet os kritisk over for det, fordi at de våben er der en reel risiko for, øh, kommer lige tilbage til os igen, men bare... Øh, øh, i, øh, i sådan mere sådan miljøer og sådan noget. Og, der det har jo allerede været et problem. Øh, sad vi og så en video sammen øh, af en eller anden amerikaner, der bor i Ukraine, om at der havde været et utal af bandeskyderier nu, fordi man begyndte at levere våben til folk, som man basalt set ikke vidste, hvem var, og dem, der stod først i køen selvfølgelig, det var folk, der måske i virkeligheden ikke burde have våben, altså bander og sådan noget, der så klarede deres interne øh, uenigheder med hinanden med våben, som man har fået i våbenstøtte af Vesten. Det er sådan lidt, øh, hvorfor skal vi ikke give penge til det her? Det er så fucking mange øh, penge og ressourcer. Og jeg kan huske, inden vi havde... Øh, der var jo den der ting med øh, corona engang. Det der, den der, Gud, det kan øh, jeg næsten ikke huske. Ja, true. Nu, nu, nu dør <coughs> alle. Nå ja. der øh, Lige inden det, der kan jeg huske, at regeringen var sådan noget... at Så var der et eller andet støtteparti, der havde været sådan... Åh, kan vi ikke finde 200 millioner til noget? Et eller andet... Øh, Amager Eller et eller andet, der havde ved natur at gøre i København. Og så var sådan lidt... Nej, det kan vi ikke. Der er virkelig ikke nogen penge overhovedet. Så kom corona. Hold kæft, der blev brugt mange penge. Og så lige siden da, der, der er det sådan lidt... Det, sådan har jeg det faktisk også nogle gange, når jeg, hvis jeg tager i byen, og det er ikke tit, jeg tager i byen, men når jeg tager i byen, så, så først så åbner pengepunkter, og så skal man fandme lige have en lille, et lille glas mongolbenzin, og så, hår, så har man sgu en hel bak med, med vodka ripple, og de skal bare køres ned, og inden man ved af det, så har man så har bare flækket helt op, og der er, der, der er virkelig nok at drikke. Og, og det er lidt det samme, der sker her. De har, de har lige åbnet en lille smule for, du ved, for the floodgates, og så bam, så vælger det ud med penge. Og, og to milliarder. Fuck, to milliarder er mange penge. Man kan få mange våben for, for to milliarder kroner, ja. Og tænk at give det til, uh, fordi at, okay, og vi har snakket om Ukraine 100 gange før, og folk er sikkert ved at være trætte af det, men det er bare sådan en, jeg, vi kan bare ikke lade det, vi kan bare ikke fejre det under tæppet, og så lade som om, at det ikke er et stort problem, fordi det er bare fucking mange penge hvis det var noget, vi vidste med sikkerhed, kom ud i de rigtige hænder og kunne være med til at beskytte Ukraine, og man kunne sige, hey, I kan låne det her øh, for den her øh, periode, fordi at det er en del af et eller andet fucking samarbejde, vi nogle gange har med Som Europa eller lande. Og Ja, for, øh, for det tilbage. Ja, ja, men, du, øh, en fucking donation på 2 milliarder. Det er sindssygt. Øh, så, så, så det, der kommer til at ske, konsekvensen er højst sandsynligt, det kommer ud på sort marked er allerede i høj grad øh, sket, for det kan, vi allerede se. det kan vi jo se i alle andre lande. Lige snart man donerer øh, øh, tøj til Afrika, hvem er det, der får tøjet? Det er det, det, det er Ja, yes, yes, Altså, når man donerer til den slags ting her, så er det folk i toppen af fødekæden, de steder, der sætter sig på de ressourcer, man giver. Og det kommer selvfølgelig også til at være tilfældet, øh, med alle de her våben, der bliver givet. Javelin-missiler og panserværens raketter, og jeg ved ikke hvad. Og det er jo sjovt, når øh, politikeren de taler... Øh, øh, de tænker på våben, så er det sådan noget, man godt vil give på den her måde. Altså, panserværnsvåben, springstoffer, kæmpe store ting, der kan nedkæmpe panser og sådan noget, det vil man gerne bare give til højre og venstre til, til folk, der i virkeligheden ikke rigtig sådan, man ved, hvem er. Men når det kommer til, til, våbenrettigheder for civile mennesker i de pågældende lande, så er pipen en fuldstændig anden lyd. Altså, så er der altså bare rigtig mange smalle steder, og man kan se for eksempel nu, i Canada, der har Justin Trudeau, Trudeau, charlatanen og narcissisten Justin Trudeau. Han Babyface. Øh, han har brugt skoleskyderiet i øh, Texas som undskyldning for at stramme øh, de kanadiske våbenlov fordi han ikke mener at at civile mennesker skal have lov til at eje skydevåben. Så det bruger han så som undskyldning øh, for det, og man kan se det i Danmark, og det er måske i det her tilfælde, jeg tænker på nu, mere et spørgsmål om om, øh, om inkompetence, en decideret ondskab. Men der er dog rigtig mange jæger, øh, der i den her bukkesæson ikke har fået lov til at, at få våbentilladelse til deres, til deres riffel, fordi der er gået kuk i politiets systemer. Det vil sige, at man, man har havde, man havde fået lavet et nyt system, og så har man implementeret det system, før det egentlig var klar. Og så har man lagt det gamle system ned, og så er det selvfølgelig gået lort, hvilket alle kunne, kunne forudse. Så der er fuldstændig øh, lovlydige jæger i Danmark, der ikke har kunnet dyrke deres allerstørste interesse, fordi at systemet ikke lige mente, at de skulle give nogle tilladelser, og de ikke kunne det, fordi deres system var nede. Så man gør, hvad man kan i Vesten, for at undertrykke øh, civil våbenejerskab blandt gode, lovlydige mennesker, men samtidig så kan man godt give Javelin-missiler og 72 mm panserværnsraketter til fuldstændig ukendte mennesker i et eller andet land, der der ikke engang er særlig langt væk. Så... Jeg synes, det er en sjov forskel, øh, og det, det er jo, kan jo forklares ved, at politikere ikke synes, deres egen befolkning skal være bevæbnet, fordi øh, det er lidt nemmere at have med at gøre med folk, der ikke kan sådan slå igen, hvis det er, at det skulle komme til det. Der har fandme været mange dårlige ting, der er kommet ud af Canada her på sidst. Lad os lige nyde det her billede øh, af, af Justin Trudeau. Skal vi se, om vi kan spotte ham? fordi at han er. Oh, jeg kan han kan se øh, ham. Man kan kun øh, øh, se fire øh, øh, den, ansigter her. Åh, oh, der var også et andet. Der er nogle øjne, han, der svæver i luften. Okay. Han er jo, den, <laughs> øh, han er jo præsidenten, og han har simpelthen engang malet sig sort i ansigtet, og han ligner måske sådan en hat fra Aladdin eller sådan et eller andet. Øh, men det, det, er altså, det er altså Justin Trudeau. Blackfaced Justin Trudeau. Jeg prøver at se, øvrigt se, hvad Justin, Jordan Peterson han mener om, uh, om, Trudeau. Han, har, han er ikke den største fan af ham. Nej, det kan jeg også godt forstå. Um, det kan jeg også godt forstå. Bare lige for uh, i forhold til det, i Ukraine her. Uh, ja, lad os, uh, uh, Morten Bødskov, forsvarsminister, han sagde, at det samlede danske bidrag på for forsvarsområdet til Ukraine er i størrelsesordenen af 2 milliarder kroner bestående af våben og andet militært udstyr med videre. Så det er, bare lige, det er ikke fordi, der er bare blevet sendt 2 milliarder afsted. Der er blevet sendt 2 milliarder i milligrej afsted. Det er fucking mange penge. Vi har også nogle andre uh, ting i forhold til, uh, så det kan vi godt lige nå. Godt, ja, så, det er sagsno. Sådan du sagde noget andet der ja, øh, du kom. Jeg holder stadigvæk ved det, men øh, så øh, så det er jo ikke det eneste, der bliver brugt penge på. Jeg sad og læste den her øh, den anden dag og øh, samtidig når jeg research og jeg ytringspligt, så er der morgen, når jeg pøller. Og øh, det her der var lige før jeg øh, simpelthen faldt ned fra noget, fra porcelænstroen dansk luksus i New York diplomati på første klasse millioner i husleje. Den her lejlighed, det er en øh, lejlighed til de danske chefer for øh, FN-missionen. Kan du lige prøve at beskrive den til folk der kun lytter med? Okay, så til, til dig der lytter med og ikke kan se det. Det her, det er det man kan kalde for en Liphæverlejlighed. Jeg har været jeg har brugt rigtig meget tid i New York. Jeg elsker New York, og jeg elsker at komme væk fra New York når jeg har været der. Men når jeg har været i New York, så er det altid en klaustrofobisk oplevelse, det er ofte med et vindue til en væg. Det er ofte på et værelse der er meget småt og hvor at ja, du ved, bruger en, en radiator som hovedpude, og hvor at der er, det er, der er meget lidt plads eh, i New York, eh, og, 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 og pladsen koster rigtig mange penge. På billedet her, der er der flotte, eh, hedder det parketgulve. Altså ja, det er, så vidt jeg kan, ja, det er, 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 det, er det ikke silvren, men det er en, en er meget pæn pæn ja. trægulve, der er højt til loftet, der er en kæmpe balkon. Der er, altså, Hvad kan man se fra balkongen? Der kan man se Central Park, som øh, <laughs> som man faktisk har en flot udsigt til. Der er øh, meget meget stort og der er meget rummeligt og det er ikke øh, normalt så altså øh, selvfølgelig altanen øh, med udsigt ud over det hele og kæmpe soveværelser. Og, og hvis du går ned på soveværelset så kan du se øh, så, øh, så kan du se at man kan se ud over hele byen. Du kan simpelthen falde i søvn og så kan du kigge øh, prøv at gå endnu længere. Uder... Så kan man simpelthen kigge ud over hele byen når man skal sove. Ej. Og det er sådan noget hvor jeg tænker at det kan simpelthen ikke være rigtigt at man bruger det. Men det har altså kostet 4,5 millioner kroner om året i leje. Det er hvad det er 900.000 dollars om året i leje for at der er nogle danske statshoder der skal bo som fucking konger. Da jeg så det, så tænkte jeg at det simpelthen ikke så altså det jeg kan slet ikke, jeg kan, ikke, jeg kan ikke få, jeg ikke få det til at hænge sammen hvordan i alverden, at man kan bruge næsten 5 millioner om året på. En, Prøv at høre hvis jeg arbejdede i en, i en, i en virksomhed. Lad os sige at jeg arbejdede i, uh, uh, i Little og, uh, uh, og Little siger, hey, ved du hvad, uh, vi kunne godt tænke os, at du arbejdet for os i Tyskland, uh, du har nogle skide gode kompetencer, som content creator, og så siger jeg, ved du hvad Lidl, det vil jeg faktisk gerne, så jeg bliver sendt til Hamburg, og så siger Little ved du hvad, de første tre måneder, der sørger vi lige for, at vi find, vi hjælper dig med at finde et sted at bo, og så har du den her lejlighed, du kan bo i for, for os, så vil jeg Næsten havde min hat på, at den lejlighed det var en etværelses, måske toværelses, lille lejlighed, hvor man lige midlertidigt kan bo, til man rykker videre til næste. Men tænk, at staten betaler for, at folk kan bo der. Det må man ikke i en virksomhed. Virksomheder må ikke betale for lejligheder. Lad os sige, at du bor i. i, i du, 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 du tager fra Struer til København. Som jeg gør. Og at aktieselskabet selskabet så øh, skulle lægge ud for det. Det ville være ulovligt. Du, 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 du må ikke få betalt din husleje aktieselskabet Ytringsbæk. du skal selv betale din husleje og det så hvorfor må staten hvorfor må virksomheder ikke jeg synes, det er, jeg synes det er helt absurd mange penge og jeg synes det er kritisabelt, og jeg synes det er øh, jeg synes det er uretfærdigt at hvad det er det er Men uretfærdigt der, der er jo klassisk set ingen smalle steder når man har direkte adgang til skatteydernes penge du ser det jo igen og igen. Der er den her korruptionssag, der kører nu med, at der er en eller anden, har fået betalt for nogle heste. Og, øh, og der var også en ja, og DR-journalist, der fik... Nu, nu bliver jeg bare i hestesporet. Øh, der fik sendt sin, sin avlshængst fra USA til ja. Danmark. og der, Hvis man prøver at finde eksempler på, øh, hvor, no, hvor tit det offentlige Danmark med adgang til tvangsindkrævet penge, de spenderer som om, der ikke var noget i morgen så kan man jo fylde øh, sætte rommer med, med den slags materiale. I, forhold til den med Steffen Kratzes konens hest, der, øh, der tror jeg, at jeg, da jeg så det, der tænkte jeg, ved du hvad, han har luret en god handel. Og der er en del af mig, der tænker, at det er skattepenge og, og, og så men det har jo været en del af hans forhandling. Altså, jeg, det er jo ikke alle medarbejdere, fordi han har været der i, jeg ved ikke, hvor gammel han er, 60 år, så har han vel været der i 40, eller sådan et eller andet, ikke? Altså, det er jo, det er jo sådan en avler, de bliver hængende for evigt i de der øh, mulige fyre øh, og den, og den ved, slags ting, sådan noget. ja. Øh, og der tænker jeg, at han bare forhandlet en god øh, kontrakt i forhold til at tage til USA. Øhm, men det er ikke det eneste tidspunkt, fordi at, øh, vi har også den her borgmester i chok over massage, vinlager, sorte udbetalinger og hestepasning på kommunens regning. <laughs> og jeg er sådan lidt, det kan du ikke være i chok over. Altså, ja, jeg er så... ikke i chok. Jeg tænker, at det er da helt naturligt, at Næstved kommunen selvfølgelig snyder med tingene. Jeg kunne ikke forestille mig, der er en eneste kommune, hvor der ikke er snyd og bedrag i Danmark. Selvfølgelig er der da alle kommuner, hvor de finder på et eller andet fis, og, oh, og så lader vi ligesom om, at vi gik ud og lavede et eller andet øh, undervisnings- et eller andet for at bedre vores øh, evner inden for det her. Men vi tøj i virkeligheden bare på normer. Undervisning i rådvigens Og det er jo, ja. Så, øh, men nu øh, er der altså kommet frem her, at vi tager nogle af de her uddrag fra Næstved Kommunes interne notat. Vi har konstateret udgifter, parentes goder, hvor det vurderes, at udgiften ikke burde være betalt af kommunen, da indkøbet har været, det er altså også sådan noget, du ved, internetforbindelse og sådan noget. Altså, til provat, altså, det er private, ja. der bliver betalt af kommunen. Så der er surfet så meget porno, på kommunens og skatteudholdets og regning. Jeg tror den står her. Æh, æh, eksempelvis arbejdstøj til administrative medarbejdere og vin til møder samt Massage til medarbejdere. Oh, Herudover betales der for etablering af internet på private <laughs> adresser hos medarbejderne. Så står der flere af vores virksomheder. Flere af vores virksomhed at tage på restaurantsbesøg med nogle af lederne og medarbejderne i forbindelse med flere anledninger, i forskellige anledninger. I nogle tilfælde vurderes det som belønningsarrangementer uden fagligt formål. Det lugter jo nærmest også bare korruption. Altså en eller anden synes, virksomhed, der gerne vil have nogle penge synes, af kommunen, fordi de har adgang til skatteydernes penge, de, de ja det lugter virkelig af noget hvis der ikke burde findes her. Hvis det her. er en virksomhed så har det så lidt. Der skal man have lov til at gøre hvad man vil, og der er jo alle muligheder. Lad os sige at øh, i ytringspligt aktieselskab virksomhedspligt, der går vi ud og, øh, og spiser. Der går vi ud og spiser mad på en restaurant. Så så øh, og det er en virksomhed med moms fra, øh, hvor man kan trække moms fra, så kan man kun trække halvdelen af momsen fra. Virksomhedens øh, besøg på en restaurant. Men hvorimod, hvis vi to spiste en ostemad lige nu, og det bare var et lille møde, så kan man trække hele momsen fra den ostemad. Der er sådan nogle fucked up regler, hvor det er sådan lidt, lad nu bare virksomhederne få lov til at være virksomheder, Afskuffe og momsen. ikke skubbe øh, folk væk. Nå, men der er også, øh, og så er der den der gavekort på 2.000 kroner, der var lavet specifikt til, at man skulle få passet sin hest. Og det er sådan noget, <laughs> det er sgu da fucking weird. Altså, jeg er altså bare helt alt det er fucking weird. Men det er da ikke weird, Lars. Det er altså Lars... Eh, ikke Lars, er eh, Carsten Rasmussen der sender 50 kroner og skriver, er det gratis eller lead lise USSR betalte deres lead lise fra USA midt 50 år efter w 2. verdenskrig jeg er sikker på United Arab eller UA det må være Ukraine, får med Lindlis. Det ved jeg simpelthen ikke, men tak, men tak for, for de 50, uh, 50 kroner, det er, er fantastisk. Og så synes jeg da også lige, at Thomas uh, versus uh, Gylborg, tak fordi de 88 kroner og 50 øre, han skriver, jeg kan ikke uh, lige se det hele, og jeg så ikke med fra starten, men en lille skillingsgade over have ses vi på Copenhagen, Lars. Jeg har faktisk ikke været på Copenhagen før, men uh, det kan der sagtens være. Uh, den kommer i år. Ja, nu har den jo ikke været holdt i, i flere år og sådan noget, og... Fordelen ved Copenhagen er også, uh, ud over, at der ikke er forfærdelig meget udulig popmusik, så uh, det, det er dog blevet værre, tror jeg. Jeg tror, de er blevet lidt mere mainstream, men, men bevares, men så har de ikke stjålet deres nabos uh, jord til gengæld. Det er jo altid en fordel for en festival. Crypt, Sermon og Witchcraft det er simpelthen... Jeg elsker sådan nogle Krypt, Crypt, og så skal det være skrevet med den der hvide knogleskrift, hvor det er umuligt at læse, hvad bandet i virkeligheden hedder. Man det, må da det, kunne for helvede se Program Okay, det ser vi lige her med det samme Fordi jeg er den nysgerrig Jeg sad og kiggede på Roskilds program Hold efter noget lort Altså, der er ikke meget at komme efter det. Her. Altså det er, når man tænker på Hvem der har været Pearl Jam Red Hot Chili Peppers Er der har været nogen Fremragende navne på Roskilde gennem tiden Nu er det virkelig, hvor jeg tænker jeg kan, jeg vil ikke, Der vil ikke være en dag Jeg kunne tage mig selv til at tage Er det fordi til det er lort Eller er det fordi du bliver gammel Og du tænker at nej nej nej, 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 jeg, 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 jeg prøver jo, det, det er begge dele, ikke? Men altså, øh, Roskilde Festival, nu, nu, ser vi lige line om her. Post Malone kommer, han er den eneste, vi vil se, fordi han lavede et øh, Nirvana-show på et tidspunkt. Det synes jeg faktisk var ret godt, og rimelig nirvana -agtigt. Og så Robert Plant kunne også være meget sjovt at se. Men ellers så har vi Dua Lipa. Hende er ikke jeg ikke så stor fan af. Megan The Stallion. Kender jeg ikke. Hun er sådan en øh, numse, stor numse rapper. Æh, the Blaze ved jeg ikke, hvem er. Uh, TLC kan jeg godt huske. De var kendt engang. gang. Æh, Tyler The Creator siger mig ikke noget. Jada, eller Jada, eller øh, Jada, <laughs> Jada, jeg ved ikke, hvad hun hedder. <laughs> Jada, jeg ved ikke, hvad hun hedder. Hende bryder mig heller ikke sammen Jeg ved, der er mange, der synes, hun er rigtig god. Det er, jeg siger mig ikke det store. Øh, Thomas Helmi, The Strokes, udmærket. Øh, og så, men der er meget af sådan noget øh, popmoderne. Det siger mig ikke så meget. Jeg vil ikke gå til det. Nå, åh, okay. Copenhagen, Metallica kommer sgu. Iron Maiden kommer. Kiss kommer. Altså, Kiss, de har sgu da været på forvældeturné i øh, 20 år nu. Men altså, det er jo fantastisk band. Make-up og tung, tung, tunge rækning. DAD, Korn, det er Miss Lizzy. Der, der er nogle meget gode navne, der kommer der. Ja, så det kan det godt være. Hvem ved, Thomas? Hvem ved, Thomas? Æh, men øh, det, man ved nu, det er, at vi fortsætter festen ind på Ytringspligt. Øh, ind på patreon.com.skrøsrytningspligt. Der er direkte link i beskrivelsen. Og der, øh, der der ser vi, hvad der sker i sagagen om Lars og de mange partier. Øh, om der sker noget nyt der. Og om, øh, om der er andre festivaler, vi skal sidde og kigge på. Det kan være, at du har et forslag til hvad vi kunne lave af... Sol over Søndermarken, eller Smukfest, eller et eller andet sted. Så tror jeg også, at vi... At vi jeg tror måske, jeg har nævnt det lidt før, men jeg har en plan om at lave noget, noget aktivisme i forhold til en straffelovsovertrædelse, som som er blevet relevant nu, fordi der er nogle ting, der er blevet ulovlige, som ikke var ulovlige før, og det kunne jeg godt tænke mig at lege lidt med. Så det kan vi også lige snakke lidt jeg om. Jeg tror, det bliver hovedtemaet, bliver øh, babyborns. Så. Øh, eller hvad det nu er, det, det, eller hvad det, nu det er, du, du, har, nu, du nu tænker på. Ja. Godt, folkens. Tusind tak, fordi I har set med, og øh, tak for... Ja, gode orden, god orden. Og fordi jeg har lyst til at, at følge med på den her podcast. Hvis ikke du allerede har det, så har vi altså også podcast på lydformat. Så hvis du skulle gå glip af det, eller tænker, jeg gider ikke at høre en hel fucking time, og se det på YouTube, jeg var meget hellere bare have det i ørerne. Når jeg, det på halvanden gang hastighed. Halvanden gang hastighed, når jeg cykler øh, ind på fabrikken, eller hvad du nu laver. Så, øh, så kan man gøre det ind på alle podcast platform. Tak fordi I har været med os nu. Vi fortsætter dem på Patreon om et øjeblik. På gensyn. Skede godt. Skede godt. Der står også allerede kriminelle Lars.